Hej alle sammen, og velkommen til Andreas Gaming. Det er min kanal, hvor jeg spiller forskellige spil, for eksempel Minecraft, som jeg så spiller nu, og måske et eller andet jeg spiller. Så vil jeg bare lige vise sådan, måske 5 episoder, hvor jeg viser, hvordan man lige kommer i gang. Og hvordan man laver forskellige ting, crafter forskellige ting. Jeg starter med at hugge noget træ, tager lidt tid, pause lige. Så har jeg fået hakket det, ja, 10 stykker. Og nu kan I se, at der er mange dyr, men tager kun et par af dem. Først der skal jeg lige have lavet en seng, så jeg ikke dør, og det gør du ved at gøre, og det skal jeg nok vise. Først skal vi have noget uld. Du skal have 3 stykker uld, og 3 stykker træ, eller træplanker. Jeg skal først lige drikke det her få her. Og det er også lige meget om uld, det er sort, hvidt eller gråt. Eller hvad det nu ellers kan være. Jeg kan nemt lagt det her for os. Bare med at lagt det. Den er død. Så er 2 uld og grål. Det er sådan, det gør ikke noget for at få. Sådan her som er skris. Den skal jeg altså dræbt. Men det skal jeg ikke lige nu. Fordi jeg skal nemlig have sat, ja, den er på normal. Så kan det være, at der kommer nogen. Den her kanal, det er hvor at jeg laver videoer med forskellige spil, og I skal skrive i kommentarer, hvad I godt vil have, jeg spiller. For eksempel Metin 2, for eksempel mere Minecraft, måske Minecraft Hardcore, eller det er jer, der bestemmer, hvad jeg skal spille. Eller måske League of Legends, det er jer, der bestemmer. Jeg vil godt have jer til at subscribe siden, like. Hvis I har set en af mine videoer, og jeg rigtig godt kan lide den, så gå måske ind på jeres kode, og så jeres YouTube-kode, hvis I har en, og så gå ind og se den, så jeg får nogle, ja, der er set. Nu kan I se, at der begynder at komme creepers og zombier, og så skal jeg til at passe lidt på. Så nu skal jeg til at lave det et workbench. Det er sådan man laver den. Og nu sengen. Kan I se hvordan man gør det. Gør man sådan der. Får du en seng, og den kan du bruge til om natten. Så man ikke dør. Så ja. Jeg laver måske den her side her med andre. Måske med en af mine venner, der hedder Peter. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg finder ud af. Nu er jeg stadig i gang med en gris. Nu har jeg så lige nakket en gris mere. Nu skal jeg lave en ovn, fordi jeg mangler mad. Og det gør jeg så ved, at jeg skal bruge sten, som jeg finder hernede af. Ja, der var det. Så skal jeg bruge workbenchen igen. Så lige der. Oj. Det var en creeper. Det er bare noget jeg ved. Efter jeg spillede det her. Det her, det er en creeper. Når man kommer for tæt på, som nu, så springer den. Og hvis man så går væk igen, så springer den ikke. Man skal være sådan her, og så nu. Nu er masser af jord. Det er dejligt. Kan altid bruge. Og så skal vi over til... Nej, den sprang sgu. Den sprang sgu med. Nu er vi mest liv næsten meget tæt på. Så nu skal jeg til at skynde mig. Og så skal jeg lave en
pickaxe. Hvor jeg så hurtigt går ned og hakker det her. 1, 2, kul. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så har jeg nok til nogen. Det gør man også ved, det gør man ved at gøre sådan her. Har man en ovn. Nu vil vi stille her. Så vil jeg stille en seng. Nu vil vi stille den der. Og så vil vi sætte sengen lige der. Og så skal vi nok til at lave noget mad snart. Bruger lige den der. Og så sætter jeg den der på. Så fandt jeg kul hernede. Meget vigtig ressource. Det hugger jeg lige. Så har jeg fået hugget kullet. Og nu er jeg også ved at dø. Har ikke så meget liv. Men så er det godt, at jeg kan tage det her. Lille fork. Som er dejligt. Kan du godt lide det? Ja. Ja, det kan man gøre med forskellige ting. Bare lige til at lukke. For eksempel seeds her. Frø. Det er vist. Det kan man bruge mod gris. Ellers så, ja, det er kyllinger, man kan bruge det. Og gulerødder. Nej, den havde vist. Okay. Kan lige se. Se, nu har jeg fået. Okay. Så den kigger ordentligt efter. Men i hvert fald så kan I se, at den kigger sådan efter det. Den får hovedet sådan op. Men ja, det virker ikke altid. Men I kan i hvert fald godt bruge det til, at de følger efter jer. Hvis I nu vil have det. Der var 16 stykker kul. Og det kan jeg lige så godt lægge herinde. Og nu skal jeg til at lave den kiste. Det gør man ved at gøre ligesom en ovn. Sådan der. I mine videoer, så vil jeg også godt have, at de skriver, hvad I godt kan lide ved dem. For eksempel, hvis det nu er noget lort, jeg laver, så skal I skrive, at det er noget lort. Jeg kan godt tage kritik. Det hjælper mig bare videre. Så jeg kan få nogle bedre videoer. Nu skal jeg ned og hugge. Jeg har lavet sådan en lille mine her. Hvor jeg så laver... jern. Det var heldigt. Allerede godt i gang. Jeg vil bo under jorden. Det er close. Godt sige. Jeg synes i hvert fald, det er bedre at bo under jorden, fordi der kan du bruge, eller der kan du, grave hele tiden og forskellige ting. Men alle mine videoer, de ender med at være 10 minutter alle sammen. 10 minutter mere, eller 10 minutter eller mindre. Det bliver ikke mere. Og så var der ikke mere. Sådan. Yes. Jeg vil godt have, at I ser min video. Det kunne være dejligt. Jeg spiller også Metin 2. Det er en af de spil. Men husk at skrive i kommentarer, hvad I godt vil se og sådan noget. Fordi at skal jeg nok lave videoer, eller i hvert fald det jeg vil. Og subscribe og like og ja. Så jeg synes det er godt. Ellers så bare lidt. Men vi ses.